Du taber der. De har der taber, den fucking arm, man. Fem minutter, hvis du kan kæmpe mig af, den fede taber. Nummer 4, din. Fire, din mega der. Så jeg kom lige derhen der. Åh, shit, ginger. Nej, nej, nej. Ja, ginger. Nej, skruer de. Ja, du skruer. Du kan bare se køre, når de skruer. Det er så skal I score en mål til, så er du fire. Så lærer jeg, hvad sagde du? Nej, vi står 3-1. Fuck, hvor kan jeg, hvor er det? 3-1.